uret i halv. Tænd. Vælg setup. Herinde kan der vælges alt med kampens længde, om tiden tæller op og ned. Der er flere forskellige sider med flere forskellige menuer, så her kan man tælle ned til kampstart. Når man har fundet, når man har lavet det, man vil, så trykker man accepterer ændringer. Så har man kampen, og den kan tælle ned. Nu er vi klar til at starte kampen. Hvis man har i vane at lave nogle rettelser, og man egentlig har sig gem, og det ikke kommer frem, så skal man lige trykke Game Reset. Så skal ændre det sig herover, det man lige har gemt. Hvis vi starter kampen, så kører tiden. Og hvis der så kommer en udvisning, så er der et kontrolpanel til det ene hold, og til det andet hold, det er ens. Trykker man udvisning, nummeret der bliver vist ud, accepterer, hvilken udvisning vi har lavet, accepterer, og så kommer den på her. Hvis der så er en scoring, og man gerne vil have det af, så går man ind i korrigermenu og ændrer udvisning, 25 igen, accepterer og fjerner den derop, accepterer, så er den væk igen og væk på uret. Derude er meget intuitivt, det er til at finde ud af. Så kører kampen kørt igen, der kommer endnu en udvisning. Den her gang er det nummer 35, der bliver vist ud. Og det bliver en mindre udvisning igen, og vi accepterer, så starter vi kampen. Så går der ikke ret lang tid udvisning, så kommer der en scoring, så vi stopper igen. Vi giver en scoring. Og så spørger den, om vi skal fjerne nummer 35. Det vil vi gerne, fordi han kommer ud igen, og så har den lavet målet.